Velkommen til VTC Business TV, som vi sender fra World Trade Center i Ballerup. I dag handler det om stress, en folkesygdom, som er skyld i, at 35.000 danskere hver dag er syge. Cirka 430.000 danskere har hver dag symptomer på alvorlig stress. Sygdommen tages alvorligt, både i det offentlige og i det private, og flere og flere bliver uddannet i psykisk førstehjælp. Blandt andet skuespilleren Peter Mygin. Du må ikke gå, du må ikke gå. Og ligesom han er ud, så fløjter de, og dørene går i, og der står den her kvinde og bryder fuldstændig sammen. Toget kører jo. Mere om Peter Mygin senere i programmet. Velkommen til dig, Rikke Maj Tauer. Du er direktør og ejer af firmaet Tauer Stresscenter. Rikke, hvad er stress? Jamen, stress er jo en naturlig reaktion, som vi mennesker vi har fået for at kunne øh, henholdsvis kæmpe eller flygte for noget. Og øh, faktisk så sidder der et lille øh, center inde i hjernen, som hedder amygdala, som er på størrelse med sådan en mandel. Og øh, det er sådan set det her center, som udskiller stresshormonerne, øh, primært kortisol og så adrenalin. Og øh, det er sådan set det, der skaber de her stressreaktioner hos os. Men, men man kan jo føle sig presset. Hvor er grænsen mellem at være presset og at være stresset? Men øh, forskellen på at være presset og være stresset er at øh, vi kender sikkert alle sammen godt det der med at vi nogle gange i perioder arbejder lidt mere, lidt flere timer, vi kører i et lidt højere tempo, vi begynder at multitaske for at nå tingene. Og der er det sådan set, at den her begyndende stress begynder at vise sig, fordi på et tidspunkt, så begynder vi også at opleve, at lunden bliver kortere, og vi får sværere ved at sove. Og det er sådan typisk det, man ser af de første tegn. Når det så er, at det overgår til decideret stress, så begynder vi at opleve sådan en udmattelse. Og det er også derfor, man sådan inden for forskning siger, at det er et udmattelsessyndrom. Stress er jo ikke en sygdom, men det er en belastningsreaktion. Og derfor så ser man, at folk begynder at få rigtig mange øh, triste tegn, og det kan være tristhed, det kan være, at vi begynder at få hovedpine, vi begynder at få øh, mavesmerter, vi begynder at få en uro i kroppen, og på et eller andet tidspunkt, så begynder det her overskud at vende sig til et underskud, og så er det, at vi kan præstere mindre, vores effektivitet, den bliver ringere, øh, og for rigtig mange, så begynder de at få sådan noget klatsyge fra hver. Det kan jeg høre, det ved I rigtig meget om hos øh, øh, TAV og ja. men Hvorfor lavede du det her firma? Hvad var ideen bag? Er det her ikke en offentlig opgave? Man kan sige, det offentlige gør jo rigtig mange ting, og når øh, medarbejdere bliver sygemeldte, så øh, er det jo også, at det offentlige rigtig mange gange igennem kommunen, hvis I dem ud øh, i stressforløb. Øh, så de gør faktisk rigtig mange ting. Men man kan sige, at grunden til, at jeg lavede det her firma, var rigtig meget, fordi jeg så, at der var et behov ude i virksomhederne for noget opkvalificering. Simpelthen noget opkvalificering af deres ledere og deres HR, øh, og deres repræsentanter derude, som øh, repræsenterer øh, medarbejderne. Så noget af det, som der er min mission i alt det her, det er, at jeg tror rigtig meget på, at virksomhederne de kan selv. De kan godt spotte, de kan godt identificere stresskilder, men de skal have nogle helt specifikke og konkrete værktøjer, og så skal de have noget viden til, hvordan de kan komme det her øh, til bunds og til livs, så de kan stoppe stress ude på arbejdspladsen. Nu er stress jo ikke en sygdom, som man kan se. Hvis Nej. man brækker armen, så får man armen i gips. Vi har faktisk en person, der har en betragtning omkring det her på se. Ja. Når vi ser på stress som begreb og kigger på det oppefra fra den sprogfilosofiske helikopter, så må det være rimeligt at se på det som et socialkonstruktivistisk begreb. Altså et begreb og et fænomen, som vi har konstrueret i en social og historisk kontekst. Det er jo ikke, der er jo ikke nogen klar definition af stress på samme måde, som der er med en somatisk tilstand, som f.eks. et brækket ben. Det betyder også med den slags vage begreber, at det hurtigt kan lede til det, der hedder vidensrelativisme. Altså, alt viden er skulle lige godt, og det betyder, at alt viden er lige dårligt i virkeligheden. For anything goes, og alle kan tillade sig at sige hvad som helst om stress. Og det betyder, at folk, der arbejder med stress, og folk, der arbejder med at helbrede stress, de har et særligt moralsk ansvar. I Tau Stresscenter tager I det moralske ansvar meget alvorligt. I udbyder kurser og uddannelser, blandt andet i psykisk førstehjælp. Hvad er det? Jamen, psykisk førstehjælp er et evidensbaseret program inden for Psykiatrifonden, hvor det er, at man lærer nogle af de følgevirkninger, der kan være af længerevarende stress, og det er faktisk psykisk sygdom. Så det, der er rigtig, rigtig vigtigt ude på arbejdspladserne, det er, at vi ikke kun koncentrerer os omkring stress øh, og sygemeldinger, som der kan være stressrelateret, men også kigger på de psykiske lidelser. og faktisk er angst blevet en af de øh, sygdomme, som er blevet den nye folkesygdom. Og angst er ikke det samme som stress? Det er absolut ikke det samme som stress, fordi stress er jo ikke en sygdom, hvor angst jo faktisk er en sygdom, og rigtig meget i angstsygdommen gør sådan set, at folk mange gange ikke kan fremmøde ude på jobbet, fordi de er angste for at gå ud. Og derfor ser man, at angst faktisk er ansvarlig for rigtig meget fravær, og psykisk sygdom er, fra, er sådan set, hvad kan man sige, de er ansvarlige for op mod 45 procent af alt fravær ude på arbejdspladserne. Åh, oh, det er meget. Vi har talt med en af dine tidligere kursister, skuespilleren Peter Mykin. Det er ikke længe siden, jeg tog toget ind i byen, hvor der står øh, to. De skulle med toget øh, og hopper ind i toget, og så lige, da, en lige toget kører, så siger man, Gud, jeg glemte øh, at, stemple det her kort. De havde sådan et to-kort, som man skal ind foran den der bip, -bip Han hopper ud, og, og, hun står der, du må ikke gå, du må ikke gå. Og lige som han hopper ud, så fløjter de, og dørene går i, og der står den her kvinde og bryder fuldstændig sammen. Toget kører jo, og, og hendes kæreste står, Ellen, og skrige, råber ud, og, og sidder helt to fyldt med mennesker, og jeg sidder sådan faktisk tre-fem sæder fra en, og man kan se derud, hvad der foregår, og har fulgt med i det. Øh, og, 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 jeg farer hen med det samme. Træk vejret. Altså, hun, bryder, hun får et panikanfald. Lej, lej, lej. Altså, helt jeg siger, træk vejret, træk, vejret, træk vejret, Vi stopper på næste station. Og så, skal jeg, så står jeg med dig, og han tager det næste tog, det er helt sikkert. For der kan kun komme et tog fra den her station, men træk vejret. Så Peter Mygin er certificeret psykisk førstehjælper? Ja, det er han. Rikke, hvorfor udvikler man psykiske sygdomme? Jamen psykisk sygdom bliver sådan set udviklet dels på grund af længerevarende stress. Øh, når det er, at vi bliver belastet over længere tid, og det vi primært bliver belastet i i dag, det er jo øh, mentalt, så er det selvfølgelig, at det er noget, der voldsomt påvirker psyken. Øh, øh, men noget af det, man også har fundet ud af, det er, at øh, hvis mor for eksempel under graviditeten øh, har en psykisk sygdom, som depression eller angst, så kan hun på celleniveau overføre det her til barnet. Noget andet er også, hvis det er, at man har været udsat for noget traumatisk, i sit liv eller i sin barndom. Det kan være overgreb, det kan være svigt, det kan være dødsfald, som man ikke har fået bearbejdet, så kan det også gøre, at det opbygger sådan en, sådan en ekstra psykisk sårbarhed. Og sidst handler det rigtig meget omkring de tankemønstre, vi har. Fordi hvis det er, at vi har negative tankemønstre, som bekræfter os i, at vi ikke dur til noget, og vi er utilstrækkelige, og det er tit sådan, som depressioner også kan begynde, så er det sådan set, at man ser den her øde sårbarhed. Så det kan komme rigtig mange steder fra, og det her er jo blot nogle områder det kan komme fra. Tak til dig, Rikke Maj På hjemmesiden tower.dk kan man finde mange flere oplysninger omkring det her emne, og der er også mulighed for nogle gratis stressfiduser, hvis man har brug for det. BTC Business TV er slut for denne gang. Vi er snart tilbage igen.